Godmorgen til alle sammen. Jeg vil bare lige vise, hvordan det går med lille Bertha. Og her er hun. Kan du sige godmorgen, Bertha? Ja. Og Wendy strækker sig. Ja, og hun er, er hun en lille farlig en der? Nej, det er hun ikke. Og herinde ligger Honey. Godmorgen, Honey. Du strækker dig også. Jeg vil bare lige vise Bertha her. Det går jo rigtig godt. Hun har faktisk sovet ude bag gitteret derude. Fordi at når jeg skal ud med Bertha, så skal jeg have hende i snor og ud med hende. Og de andre, der åbner bare døren, og så løber de bare ud. Og så også fordi, at hun er ny, og så er mere tryg ved, at hun sover ude bag gitteret. Hun viser allerede forandring. Jeg vil godt høre, at hun siger sådan... Og det er fordi, jeg går rundt og snakker, og hvad er det, jeg render rundt og laver her. Men det skal nok blive rigtig godt med hende. Altså, da jeg var ude at gå med hende i går, så bemærkede jeg, at der er en ting, hun gør, som er meget vigtigt, vi får hende til at holde op med, det er, at hun trækker. Altså, hun har ikke forstået, når hun kommer ud, at hun egentlig skal være sammen. Så en af årsagerne til, at hun er sådan meget gøende og udfarende mod alt muligt, det er, at hun egentlig ikke har fået vist, at hun skal gå ved siden af os, og der skal være alternativ til, i stedet for at gø, så skal hun være ved siden af mig, og jeg viser hende og guider hende, hvad hun skal. Så det er nogle af de ting, vi skal have sat ind i hende ved de her 6 basale øvelser. Og hun bor herinde med os, fordi en af grundene er også, at hun har sådan en pels, som hun har. Det er et kæmpe arbejde at vil have hende derude, hvor der er alt muligt, der hænger fast i sådan en pels der. Så skal jeg bare hele tiden børste hende og bade hende. Men nu går hun an. Hun har fået så meget mod fra i går, da hun kom til at gå herinde. Og det er jo dronningen, der ligger deroppe. Det er hende, der siger, at du kan godt gå væk. Det er min sækkestol. Det er jo dronningen. Og jeg vil sige, at hun klarer det faktisk rigtig, rigtig godt. Følg med i, hvordan det går, og hvor hurtigt det egentlig går, fordi at den her adfærd, hun har haft i flere måneder, og det har jo været en klods om benet for mor. Så vi skal nok få rykket hende rigtig meget. Så kan du sige rigtig god til alle sammen, Bertha? Rigtig god dag til alle sammen. Ja, skal vi i skoven og sådan noget i dag, ikke? Det skal vi. Ud sammen med en masse hunde, ikke? Ja, så hun kan tage kopi af vores hunde. Hun tager jo også, nu der ser hun jo også, at vores hunde ligger bare og sover, de er ligeglade. Hun er også ude og hente en toiletrulle for, altså sådan en tom en for at vise, se hvad jeg har her. Men vores hunde, de siger, vi er ligeglade. Så det skal nok blive godt. Ha' en god dag derude.